Hvad mener du om homoseksuelle? Jeg mener, at homoseksuelle, det skal bare ud af landet, fordi det er bare træls i Danmark, at vi har så mange homo. Okay. Hvad tænker du, når du ser to homoseksuelle kommer hånd i hånd gående på gaden? Jeg vil sige, det er mere klamt, fordi det er ikke normalt, at man ser to homoer gå sammen. Det er mere normalt at se sådan et rigtigt kærestepar, dreng og pige, sammen. Okay. Mener du, at homoseksuelle skal have ret til at få børn? Nej. Og fordi jeg synes, at de skal have opvokset forældre. Altså børnene, de skal have sådan en mor og en far, fordi det er sådan altid, man bliver opvokset med. Og ja, det er derfor, jeg synes ikke, de skal have noget. Okay. Hvad så med lesbiske? Det synes jeg heller ikke. Okay. De skal have en mor og far sådan i mit hoved. Okay. Hvorfor tror du i mange lande, at homoseksuelle de bliver behandlet som skadedyr? Det ved jeg ikke noget om. Okay. Hvad er din mening om homoseksuelle? Homoseksuelle, de skal bare ud af landet, og ja, men de skal bare ikke være her i verden. Og hvem har egentlig fundet ud af, hvad homoseksuelle er? Det eneste, de gør, det er bare at tage hårdt hinanden i røv, eller tage at klappe hinanden hårdt i røven, og så er det det eneste, de gør over. Det er okay.